Else, prøv lige at forklare mig igen, hvad det er, der er sket. Signe ringede og fortalte, at hun havde dræbt Maria. Hvor er Signe nu? Vi ringede efter ambulancen, og så kom politiet. Og ambulancen og politiet, de tog Signe med op ovenpå og spurgte, om det var hende, der havde gjort det. Og så kørte politiet med hende, og Falkmændene kørte med Maria. Og der var nogen, der tog sengetøjet og madrassen og vaskede alt blodet væk. Også på telefonen. Så hun er på politistationen? Ja. Og vi skulle vide, om hun kom ind, så snart du kom hjem. Hvor er Maria? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor hun er henne.